at hvis det er egentlig godt, hvis man lige for eksempel går ind på ja, det her. Altså, hvis den lige hvis man lige går ind på det her for eksempel, så ja, når man så lige er kommet ind, så kan man gå herud, eller sådan, selvfølgelig, og så lige skal bruge solen, der, og så kan man lige, hvor folk kan være til de her, dem på solen, og så fik jeg, og så kan man på næsen. Det var bare lige en hack, jeg gerne ville vise jer, fordi jeg synes, den er virkelig sjov, at man åbenbart bare kan give solen alt muligt mærkeligt på. Så ja, husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen, så have en god dag.